Det vi har her, det er en pilleovn. Og den fungerer således, at man har nogle træpiller, og det hælder man i her. Vi kan se nogle af de kære træpiller, de ligger dernede. Og de træpiller, de kommer så herned i sådan et lille kammer, der ligger dernede, hvor de bliver antændt, og så sker der en forbrænding. Og den forbrænding, den producerer jo først og fremmest varme, og den varmer så luften op, som er inde i selv hele den her pilleovn. Der bliver også blæst luft ind, og det er den luft, der bliver varmet op. Den opvarmede luft, den stiger jo så op til de her riste, der er heroppe. Og de riste, de puster så varm luft ud i hele rummet. Så den fungerer egentlig på samme måde som en brændeovn, hvor du vil komme træ i, og så antænde det. Men den her, den har så til gengæld en lille termostat heroppe. Den er lige her. Jeg kan ikke så godt se den lige nu. Men den registrerer simpelthen, hvor varmt og hvor koldt det er i lokalet lige nu. Og så tilpasser ovnen sig så. Vi kan se, at den her ovn, den er sat til, at der skal være 19 grader inde i det her lokal. Og så sørger den så for, at der hele tiden er 19 grader. Problemet med det her, det er så bare, at hvis strømmen går, så er der heller ikke noget til at producere varme. Men det er jo så en måde, hvordan man kunne, eller har optimeret en brændeovn på.